Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag så laver vi en toer af udfordringer, vi skal løse. Og vi har ting stående bag i her, som... Så vi ikke skal til at ind og hente det, for vi sidder 100 meter fra. Ja, det er så godt hver dag, så vi sidder udenfor. Ja. Så jeg tænker bare, hvem starter sidst? Det var mig. Så du starter. Nej, vi ryster den lige, så stop. Yeah. Vi har lavet 9 hver denne gang, tror jeg, hvis det var. Hvorfor er der egentlig så lidt? Der er 9 plus 9. Det er 18. Før havde vi sgu flere. Nej, før havde vi 16. Ja. Yeah. Så jeg åbner. Hvad er det? Vær sur i en runde. Okay, indtil det er min tur igen, så skal jeg være sur. Den her ligger vi her nu. Hey, så er det din tur! Slap af. Stop at spytte på mig. Spytter ikke på dig. Hvad du gør? Nej. Hvad fik du? Slap dig af. Vand. Det har vi stået bag os. Ja, så du skal drikke. Det er din tur. Så du bare. Så du skal drikke. En runde. Ja, det er din tur. Så Ja. du behøver ikke være sur mere. Ja. Nej. Du behøver ikke bunde det. Okay. Fortæl en hemmelighed. Og den hemmelighed er, kan du huske, da vi var i badekar sammen? Så lavede du følger i badekart, og det har jeg fortalt til mine klassekammerater. Ja, YouTube, det hørte I ikke. Nu har YouTube jo hørt, at du har gjort. Okay, han var 3 år. Det er lige meget, jeg har også fortalt det til en i min klasse, så det er sådan lidt. Ja, okay. Men du har ikke fortalt, at det var mig, der gjorde det. For det gjorde jeg ikke. Det var dig, der tog den op, og så gjorde du sådan her. Med dine egne lort. Ja, det fortalte jeg ikke. Jeg fortalte bare, at du har gjort det. Frit valg, så jeg må selv bestemme, hvad jeg gør. Ja, det er derfor, vi har 2 jordbær på en eller anden måde. 2 jordbær. Men hvad hvis så andre der får frit valg? Det må de tage noget af det. Så tager de jo bare de jordbær. Og så må vi hente flere jordbær. Ja, fuck det. Okay, smid du den her i igen? Fuck det. Det tager vi bare op. Nej, er det der ny? Ja. Det næste, så ligger vi bare der. No. Nej. Hvad? Nej. Øj. Den har vi også stående her. Ja, jeg må selv bestemme, hvor jeg tager. Nej. Lidt mere. Lidt mere. Ja. Fint. Kan I se det? Nej, okay, det kan I ikke. Hvad står? Okay, jeg kan ikke se det. Okay. Sure. Okay. Projekt. Han spiser lige sit jordbær færdig. Åbn den. Bare læg dit jordbær ved den her mail. Nej. Jo, for vi skal ikke bruge den igen. Hvis man får frit valg igen, så kan det godt være, at jeg kommer til at vælge den der. Det tror jeg faktisk, jeg godt. Altså, jeg har jo også kun gjort sådan her. Ellers er der flere. Okay, frit valg igen. Så hvad tager du? Du må ikke tage jordbær den her gang. Nej, så tror jeg, sådan noget mel til dig, for at det ikke er så helt færdigt. Okay. Du tager bare den samme ske. What the fuck, hvorfor tager du så meget? Han tager mega meget. Jo. Så husk, du kan tage noget vand. Du har vand. Det er dit vand. Det er dit vand. Perfekt. Tag dit vand, Emil. Emil, tag dit vand. Perfekt. Jeg kan ikke lide det. Jeg troede, han godt kunne lide det. Jeg tror faktisk også godt selv, jeg kunne. Du kunne godt lide det, men det er en mærkelig konsistens. Jeg har kraften med det. Ja.
Du skal fandme ikke spille dårligt på mig. Jeg ved godt, hvad den store er. Vær glad i en runde. Har du skrevet det? Ja. Nu er det din tur. Tag nu en. Hvad har du fået? Sæt dig nu herop, så man kan se dig. Okay. Og jeg har stået det mest siden igen. Hvor sjovt. Nita! Ej, så kan jeg ikke have noget. Så er min tur. Okay, I får lov til at se det først. Ja. Kan jeg læse det? Hvad står der? Jordbær! Pis. Yes. Na. Din tur. Ej, jordbær er bare det bedste. Kender I det? Sommer og jordbær. Det er snart sommer, der har jeg fødselsdag. Jeg tænker også, at vi laver en video. Okay. Husk at like og subscribe. Abonner. Swirp med hånd og kniv. Så du skal knive sådan her. Og så bare slå. Med sådan her. Og så med fingrene. Ej. Ej, jeg kan... Ja. Godt nu ved det her. Hvad skal du? Hvad? Ej, der var ikke så meget tilbage. Til hvem der får mælk? Bare Det er stop, fordi, vi Ulla. laver en challenge. Ja, det var mig. Det er det eneste ketchup, du har. Bare stop, Ulla. Vi skal kun tage... Til en video. Til en video. Okay, jeg fik ketchup. Nej, det vil jeg så gerne have haft. Men hvis jeg får... Ej, der er så frit valg, jo. Men der er ikke til fri. Og så kommer jeg nok til at vælge ketchup. Så det er derfor, jeg har taget store skier med. Altså, det lugter ikke dårligt. Det smager sikkert bare godt. Kan du lide det? Ja, det smager fint. Og jeg håber bare, jeg får den her. Så er det mig. Det er en stor en, kan nok. Okay, det er den store, du har skrevet. Stop. Hvad er det? Let den anden modstander bestemme. Hvad skal jeg gøre? Vil du gøre mig sød, mor? Eller være ud? Jeg tror, jeg vil være lidt. Det der har jeg jo taget. Ja, du er i frit valg, men... Pis. Nej, jeg tror, at vi får den hen. Ja, men du var også så lidt der, jeg tog. Au! Au! Du drypper dit bæ. Rejer. Det glemte vi sgu da. Det glemte vi at tage. Jeg løber lige ind og henter det. Tissemyrer. Det så I ikke. Anna er sgu lidt kuku. Hun mangler sin hjerne. Det går, hvad sådan er. Vi er alene i haven, så den her gang larmer det ikke lige så meget. Der kommer ikke særlig mange forbi. Så fik du rejer. Mig? Nej, jeg fik Må jeg også have fået en bare? Jamen, det kan du jo få til frit valg, men der vil du gerne have ketchup. Må jeg også bare tage en? Ja. Danke. Det var lige, det søger I ikke. Ikke tror jeg. At man lader. Jeg kan ikke spise dem alene. Jeg kan ikke spise rejer alene. Det er sgu ret gode. Jeg tror også, det er spise det, der
Værsgo. Tag. Skal jeg tage fat? Nej. Jeg vil læse den. Nej. Så lader du seerne læse den. Og jeg har seriøst glemt at børste tænder i dag. Det er jeg heller ikke alvor til det. Se, de er lidt gule. Jamen, du skal kigge. Men vi må godt kigge. Nej, kig væk. Vi må ikke se. Lad mig. Du kan ikke se den. Så væk. Okay, hvad var det? Hvad var det? Få er lammer. Få en lammer af din modstander. Ja! Yeah! Det der, det er ikke en lammer. En lammer er det her. Ej, det går faktisk ikke ondt. Yay. Nej. Okay, jeg lader dig læse den. Okay. Sæt mig der på igennem alt det hårde, så skal hun kraften med have en nakkepude. Fuck, hvor irriterende. Hvis I ikke ved, hvad en nakkepude er, det er sådan en her. Og så sætter man den så her. Og så har man... Sæt mig der igennem alt det hårde, så skal jeg kraften med ikke have en nakkepude. Det er fucking irriterende. Ja. Værsgo til. Der er stadig den der frit valg tilbage. Så må du. Vent, jeg har drukket af vandet. Det var vand i munden i en runde. Okay, det kan jeg godt. Henter du sådan noget vand? Ja, nej, jeg vil gerne have noget til det. Ja. Jeg henter lige noget vand i dit glas. Jeg tager mig igen på tid. Anna er selvfølgelig cool. Så du skal have alt det her vand i munden, vel? Alt det der! Nej. Ikke alt. Og så må du spytte det ud. Ikke rigtigt. Det tror jeg nok, det der gør. Jeg tror, jeg tager den her. Fordi jeg synes, den her ligner mælk. Nitte. Har vi overhovedet haft mælk? Mm-mm. Ja, din tur. Hvad fuck har I gang i? Så går der væk. Hvad fuck har I gang i? Lav en YouTube-video. Der var mælk. Så meget, vi skulle have en frit valg. Så meget, vi skulle have en frit valg. Men fik du, hvor mange frit valg har du fået? Ingen. Jeg har kun fået en liter. Hvor mange frit valg har jeg fået? Det er mig, der skulle have frit valg. Det er mig, der skulle have frit valg. Så giver vi lige mig en frit valg. Nej, så tager jeg frit valg. Okay. Nej, vi tager begge to ketchup. Frit valg. Ketchup er frit valg. Din frit valg. Jeg vil gerne have en stor ske, okay? Så Emil, så er din ske klar. Ej, ikke så meget da. Vil du ikke have sådan noget? Okay, det er fint, det er fint, det er fint. Lad bare tage det for min ske. Ej, det er så meget. Fucking frode. Fucking frode. Jeg prøver den her. Jeg kan godt lide det. Hvorfor smager det så dårligt med mælk? Jeg elsker søs ketchup. Og så er det sukkerfri. Der er ikke sukker i. Jeg er fucking ligeglad. Så fucking godt. Vil du også lige spise resten af melen? Jeg tænker bare, at vi slutter af her. Og Og indtil dag så, peace.